mærke det her? Det er ikke bare en lyd. Det er en frekvens. Det her er den store baligong i min samling. Stemningen er tonen D. Mavefornemmelsens frekvens. Det her følelserne bor. Det her kreativiteten bor. Lyden ruller ind som en bølge af varme. En kæmpe krammer, der løsner alt det, du har holdt inde, og sætter strøm til dit indre flow. I et arbejdsliv styret af tankens tempo, bliver mavefornemmelsen ofte sat på lydløs. Først når vi mærker mavefornemmelsen, forstår vi, hvad det vil sige at have flow i hele systemet. Trivsel er ikke en luksus. Det er din virksomheds bæredygtige kerne. Tag en gongpause og mærk potentialet i stilheden.